Den 30. november 1997 blev dagen for indvielse af Vejle Å Kirke. Det er mere end 800 år siden, at der sidst blev bygget en kirke i Ishøj Sogn. Det var Torslunde Kirke og Ishøj Kirke i Ishøj Landsby. I lang tid var disse kirker tilstrækkelige, men i 1960'erne begyndte man at bygge en helt ny by omkring S-togstation og bycenter. Derved blev Ishøj omdannet fra landområde til byområde. Med ca. 21.000 indbyggere er Ishøj et af de største kirkesogne i landet. Gennem årene har byrådssalen tjent som kirkesal i weekenden. Trofast har rådhusbetjentene opstillet den transportable kirke ca. 1.000 gange. Allerede i 1986 blev planerne om en ny kirke i Ishøj lagt frem, og torsdag den 28. oktober 1993 kunne Pia Skogemand og borgmester Per Madsen underskrive skødet på grunden. Pris 300.000 kroner. Fra slutningen af 60'erne, da vi begyndte at se idéskitser til etablering af Ishøj Bycenter, har der hele tiden stået kirkebyggeri på de forskellige skitser, der har været. Og denne grund, som ligger her, og er en del af en større grund, den kan indeholde lige så meget som det areal, hvor Forum på Frederiksberg ligger. Det tænker man ikke umiddelbart på, når man ser grunden. Og det er altså knap en fjerdedel af denne grund, der bliver udlagt til kirkelige formål. Resten af grunden skal bruges til det samarbejde, der er imellem kirke, altså mellem menighedsrådet og byrådet, og til andre kulturelle opgaver, såsom medborgere, hus og lignende. For snart mange år siden vandt Wohlers arkitekttegnestue andenpræmien i konkurrencen om Ishøj Kirke. Og det blev faktisk andenpræmien, som har dannet grundlaget for det videre skitseprojekt. Og Torben Schmidt, du er sagsarkitekt på et projekt som det her. Ja. Hvordan har du oplevet at få et projekt ind, som egentlig har ligget i en del år? Jamen, det har jeg da meget fint med. Altså, det er sådan set den normale procedure, at, at tegnestuen laver et skitseprojekt, og så skal skitseprojektet så bearbejdes og projekteres, og der videregiver man det så til en sagsarkitekt, som så kører videre. Nu ved jeg godt, at I venter på den endelige godkendelse inde fra Kirkeministeriet, men den forventer I kommer i februar, og hvad skal der så rent praktisk ske? Ja, så skulle vi gerne i gang med at bygge. Forhåbentlig. Hvad er den arkitektoniske formel på det byggeri, der kommer til at stå i Ishøj? Altså hovedideen tager sit udspring i den traditionelle kirkes grundelementer, det vil sige skibet, tårnet og koret. Og disse elementer har vi så givet nogle simple eller enkle geometriske former, sammenstillet dem til et moderne kirkeprojekt. Og det vil så sige eksempelvis krydsvælvene over en kirkesal, det genfindes her i projektet i nogle store tagkonstruktioner, bare i et nutidigt formsprog. Når man ser på modellen herinde, så er det jo tydeligt at se, at en meget stor del af procentdel af bygningen faktisk er en kunstnerisk udsmykning. Og I har så også fået kunstneren Peter Brandes på banen, som skal lave de store glasmosaikker. Men det kunne være interessant at høre, hvor arkitekter er kreative mennesker, og det er kunstnere også. Hvornår slipper arkitekten, og hvornår kommer kunstneren ind på banen, eller kan I overhovedet blive enige om det? Det skulle vi meget gerne kunne blive enige om. Altså, vi slipper det ikke, og Peter Brandes tager over. Altså, det bliver en syntese, det bliver et samarbejde mellem kunstner og arkitekt. Og det, der er det gode ved det her projekt, det er, at kunstneren er kommet ind på et meget tidligt tidspunkt. For normalt er det sådan, at byggeriet er lavet og står. Og så finder man så ud af, at man vil lave en kunstnerisk udsmykning. Men det ved man her på et meget tidligt tidspunkt. Så derfor bliver det et samarbejde mellem arkitekt og kunstner. Først er jeg jo glad for, at jeg har fået opgaven. Og for det andet, det passer det mig godt, at det er en ny kirke. Fordi det, der tit sker for kunstnere, er, at de kommer ind og får budt en kirke på bordet, hvor det hele er lavet på forhånd, og hvor alting sådan set er fastlagt. Her pludselig kan jeg være med i en proces fra begyndelsen af. Det har også været lidt meningen, tror jeg, både for menighedsrådet og byens side,
Og det har også været meningen fra arkitektens side, som allerede henvendte sig for 2 år siden, hvor vi havde de første samtaler omkring kirken. Og det, der er pragtfuldt, er jo så netop, at vi kan samarbejde om nogle idéer. Hvad... Nu er det ruder, jeg skal lave, som I sikkert måske kan forstå. Og der er det jo ret væsentligt at vide, hvordan lysvirkningerne kommer ind i rummet, hvordan er lyset bliver opfanget udefra og ind på nogle bestemte skråvægge, der er lavet. Og der er der taget i allerhøjeste grad hensyn til det i hele opbygningen af kirken. Der er ikke alene taget hensyn til det, men der bliver det, synes jeg, ret så flot og spændende i modsætning til tidligere med ruder, som findes i kirker. Så findes de jo ligesom kun tilgængelige i det øjeblik, at man er i rummet, og der er dagslys, som kommer ind igennem en farvet glasrude. Man kan ikke se dem om aftenen, fordi når lyset dør bort, så dør ruderne også bort. Men her er der lavet et bestemt loftsystem, som når det bliver belyst indenfra om aftenen, så vil det sende et genskær ud gennem ruderne, sådan at man faktisk kan opleve kirken om aftenen, som en stor udsmykning også. Så det vil sige, at byen får ikke bare mulighed for at opleve ruderne, når de går i kirke, men altså de vil have den stående, ligesom det næsten vil jeg kalde det smykkeskrin, inde midt i byen, også om aftenen. Har du overvejet, at du kommer til at lave noget, der er så smukt og visuelt tiltrækkende, at præsten ikke har mange chancer? Nej, det tror jeg. Altså, det vil jeg ikke håbe dig til at tale om. Fordi jeg mener, at i en kirke er det væsentligste, det er det jord, der bliver sagt i kirken. Og efter reformationen, nu lever vi jo i Danmark i et luthersk protestantisk land, og der havde man jo det, at netop nogle gange synes man, at kirkerne var blevet lidt for flot. Og så var det, man lavede det, der hed en billestorm imod kirkerne, hvor man pludselig rensede kirkerne for alting. Man overkalkede, hvad der var kalkmaleri, og man slog eventuelle ruder ud, som var glas, men ikke ruder. Fordi at tiden ligesom blev til, at folk mere og mere kunne forstå at læse selv, og derfor begyndte ordet at spille en væsentlig rolle. Det var ikke nødvendigt så meget at forklare det hele i billedet, bibel eller i tegneserier på væggene. Men den tid, vi lever i nu, er jo en tid, hvor folk lytter mindre til ordet og ser mere på billeder. Bare det, vi står her og taler sammen i et medium, som er fjernsyn, fortæller noget om det. Og der er der jo en tendens til, at man igen arbejder mere og mere med billedet. Men jeg håber, det bliver et fornemt supplement til det, præsten siger til folk, der forhåbentlig går i kirke. Nu er det jo religiøse motiver, dem har du arbejdet med før. Men har du her måtte aflægge en erklæring på, at du nu også er medlem af Folkekirken? Nej, det har jeg ikke. Altså, der har været en meget stor... At jeg så er medlem af Folkekirken, og på ingen som helst måde har tænkt mig heller at melde mig ud af den. Tværtimod synes jeg, det er en fantastisk god ting. Jeg er meget glad for at stå her i dag på Ishøj Menighedsråds vegne, og byder jer hjertelig velkommen til det her første spadestik på Vejlå Kirke. Jeg er glad for at se så mange, der har fundet vej hertil. Og så vil jeg rette en særlig velkomst til de 4, som sammen med mig vil tage de første spadestik. Det bliver så kirkeminister Birte Weiss, biskop over Helsingør Stift Liselotte Rebel, Per Madsen og provst Karen Mogensen. Ja, vi har valgt dette sted, da det er her, alteret vil komme til at stå i kirken. Og nu vil vi kirkeministeren tage det første sted. Det er god, solid jord, vi har her. Nej, lidt med spade. Næste. Det er slået. Vel. Ja, nu er det jo blevet sagt, at det allerede er hård jord, men det er også vigtigt at bygge kirke på klippegrunden, at det ikke står på sand og falder sammen. Vil jeg se, om Birte Weiss har bødet jorden lidt? Nej, det er lidt hårdt. Ja. Næste. Ja. Jeg prøver at se, om jeg kan gøre det. Ja. Sikringskælder nede nogen. Jeg håber, du har gjort forarbejde for mig, så. Ja, det er godt. Ja, det var klart.
Jeg skal nu prøve. Der er ingen tvivl om, at kirken her vil vække stor debat. Ja, det ved vi jo allerede herinde, den overhovedet står der. Og at mange vil følge byggeriet med nidkærhed, i nogle tilfælde måske ligefrem med smålig nidkærhed. Der vil uden tvivl også ske det, at når den så står der, at så vil der formentlig være to lejre. Den ene, som siger, åh, hvor var det pragtfuldt, at vi omsider her i landets største sogn fik en stor og synlig kirke. Og så vil der være andre, der siger, ja, hvor herre bevaret, siger det vel. Eller noget i den retning, at det er urimeligt, at man har brugt så mange penge på en så stor kirke. Det har glædet mig, at arkitektfirmaet Wohlert har udformet et så prægtigt projekt. Og det har også glædet mig, at I har søgt Veluxfonden og fået Peter Brandes til at udforme glasmosaikkerne. Jeg har glædet mig over en dag, du ringede fra Paris, Peter Brandes, og fortalte, nu skal du høre, jeg er i gang med glasmosaikkerne og motiverne, der skal forestille Jakobs drøm, og, eller Isaks ofring og Jesu korsfæstelse osv. Og du fortalte begejstret om det, og en begejstring, den smittede helt ned fra Paris. Så jeg blev glad over, at det netop er dig, der er blevet udvalgt til at skulle udforme glasmosaikkerne her. Det er en stor glæde, at der kommer et så ordentligt kirkebyggeri i gang her i Ishøj. Nu kan vi endelig få bygget den kirke, vi nu har savnet i så mange år. Det har taget lang tid, fordi det var en lidt ærgerlig licitation, vi fik ud af det. Beløbene blev lidt større, end vi havde forventet os. Der skulle arbejdes lidt med de tal, og så har den været i ministeriet til godkendelse. Det har også taget noget tid. Det har taget et halvt år, fra vi havde licitationen, og så til i dag, hvor vi kan tage det første spadestik. Men det er jo længe, jeg har haft diskuteret, om vi skulle have en ny kirke eller ej. Projektet her har været undervejs fra... Vi startede med at tale med Claus Wohlerts far, Vilhelm Wohlert. Det gjorde vi i 1990, i foråret 1990. Og så til i dag, der har selvfølgelig projektet været arbejdet godt igen. Vi har snakket meget om, hvad der skulle være i det, hvordan det skulle se ud, hvad det skulle rumme af faciliteter. Men vi har fået det hele med nu, vi har fået det diskuteret ordentligt igen. Og vi er blevet enige om, at det er det her, det er det rigtige byggeri, vi bygger. I den rigtige størrelse. Men jeg synes, vi mangler en ting. Vi har ikke råbt et hurra, og det synes jeg, vi skylder byggeriet. Så skal vi ikke udbringe et trefoldt i leve for vores nye kirke her i Ishøj? Ishøj Kirke. Siger man længe leve her? Det er måske lidt malplaceret. Hvad skal vi gøre det? Ishøj Kirke længe leve. Hurra! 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 Tak. Vi bliver i det kirkelige. Ishøj har i dag haft fint besøg af både biskop og kirkeminister. Årsagen var en begivenhed, der sidst fandt sted for 746 år siden, nemlig grundstensnedlæggelse i forbindelse med opførelse af en kirke i Ishøj sogn. Som optakt til grundstensnedlæggelsen i Vejleå Kirke var der andagt i kirkesalen på Ishøj Rådhus. Det var sognets fire præster, der forestod andagten. Thank you.
Vi vil nu høre nogle ord fra salme 127 i det gamle testamente. Hvis ikke Herren bygger huset, er bygmesternes arbejde forgæves. Hvis ikke Herren våger over byen, våger vægteren forgæves. Og det forgæves, at I fra tidlig morgen til sent om aftenen slider for det daglige brød. Amen. Efter andagten i kirkesalen gik gæsterne i procession til byggepladsen, hvor grundstenen skulle lægges. Selve grundstenen blev lagt af biskop Liselotte Rebel. Stenene over grundstenen blev lagt af kirkeminister Birte Weiss, menighedsrådsformand Erik Arnsberg, provst Karen Mogensen og byggeudvalgsformand Bjarne Gårdsvig. På selve byggepladsen tog menighedsrådsformand Erik Arnsberg imod gæsterne. Rigtig hjertelig velkommen til grundstensnedlæggelsen til Vejlå Kirke. Det er en speciel glæde for mig, er der engang, at byde biskop Liselotte Rebel og kirkeminister Birte Weiss velkommen her i Ishøj. Jeg er glad for, at begge kunne afse tid til at deltage. Og nu må I hjælpe mig med det her. Ja. Først så tager jeg noget. Ja. Ja. Sådan. Ja. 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 Jeg håber ikke, man skal blive ved med at stå meget på den. Nej, det er helt i orden. Grundstensdokumentet. År 1996, den 11. november, i dronning Margrethe den andens 25. regeringsår, medspirte Weiss er kirkeminister, Liselotte Rebel er biskop over Helsingør Stift, og Karen Mogensen er provst i Høje Tåstrup Provsti. Nedlægges grundstenen til en ny kirke i Ishøj Torslunde Pastorat, Ishøj Sogn, Ishøj Kommune, kaldet Vejle Å Kirke. Vi vil så lægge grundstensdokumentet ned i muren, og der går forhåbentlig rigtig mange år, inden vi ser den igen. Så vil jeg bede ministeren om at lægge den næste sten. Sådan, så er de 3 kroner tjent. Det er en erhvervsskade hos politikere, at de normalt altid synes, at der er noget at føje til. Jeg synes efter den grundige oplæsning af grundstensdokumentet, at der er der ikke andet at føje til, end at nok en gang sige tillykke. Det ord, jeg vil give Vejlå Kirke med på vejen, er ordet fra Johannes Evangeliet kapitel 14, vers 27. Det er inskriptionen i altertavlen i Ishøj Kirke, og skriftordet lyder således: Fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer, jeg giver jer ikke som verden giver. Ja, men så må jeg også se, om jeg tegner mig til det der. Jeg er ikke sikker på, at jeg gør. Det var bare den klat med. Skal vi give den en klat med? Ude af pladen eller sådan noget. Sådan. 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 Såd
Den 16. april var der rejsegilde på Vejle Å Kirke. Flaget var på plads, og øl og sodavand var legnet op, da formanden for byggeudvalget, Bjarne Gaardsvig, bød velkommen. Som formand for kirkebyggeudvalget vil jeg på Ishøj Menighedsråds vegne byde velkommen til rejsegilde her i Vejle Å Kirke. Det er nu tredje gang, vi er samlet omkring Vejle Å Kirke. Byggeriet styres selvfølgelig efter de streger, der er stået på papiret og planlagt på tegnestuerne. Og ud fra de erfaringer, man så har, og de gode håndværkere, man har valgt, de er jo alle sammen valgt til opgaven, for at man styrer sådan en opgave på plads i samarbejde. Vi har selvfølgelig vores styreredskab i form af tidsplaner og planer for, hvordan man lige gør den slags arbejde. Det drøftes så på byggemøderne, hvor man også planlægger de næste ugers fremdrift, så man lige sådan ved, hvad der skal ske i de næste 8-14 dage, og der længere frem også i tiden selvfølgelig. Ja, ja, det er primært for håndværkerne, vi holder den. Selvfølgelig er det jo også vores fest, i og med at nu kan vi se, hvad det er, vi har puttet energi og penge i. Men det er primært håndværkerne, der skal have æren og fornøjelsen i dag. Hvordan er det at opleve et projekt, som er startet med nogle streger på et eller andet tidspunkt, og så pludselig stå i noget, det går nok ikke helt færdigt, men næsten færdigt. Hvordan er oplevelsen med det? Rum er jo noget vanskeligt at håndtere på et stykke papir. Så derfor er der altid der er noget mirakuløst ved det. Plus at det, der er sket på en flade, det pludselig bliver til et stort rum, som her i det her tilfælde. Og jeg er meget glad for at opleve det her.